Artiklen den er skrevet med et meget korrekt sprog, kan man sige, faktisk uden humor. Og der bliver benyttet mange retoriske spørgsmål, såsom hvorfor skulle en kristen dog finde på at tage menneskets fejlbarlige dateringsmetode og bruge dem til at påtvinge Guds ufejlbarlige ord en eller anden opfattelse. Her kan man sige, at han bruger det her virkemiddel med henblik på at få hans udsagn til at fremstå som en selvfølgelighed, fordi selvfølgelig skal man ikke det. I teksten der bliver brugt en række religiøse begreber. For det første bliver der brugt begrebet ungjordskreationister. Ungjordskreationister, det er så kreationister, som tror på en ung jord, cirka 6.000 år gammel ifølge deres hjemmeside. Derudover bliver der brugt begrebet syndefaldet, som betegner dengang Adam og Eva de spiste af kundskabens træ. Og til sidst så bliver der brugt begrebet Noahs syndeflod, hvor Gud vaskede alt på nær 2 fra hvert køn væk fra alle arter for at starte på en frisk. Ja, han bruger påstand, belæg, argumentation op til flere gange i teksten. For eksempel her, hvor han siger, kristne, der accepterer milliarder år, siger dybest set, at menneskets ord er ufejlbarligt, mens Guds ord er fejlbarligt. Han appellerer her til de kristne læsere, eller mere specifikt de kreationister, som de gammeljordskreationister, som tror på de her videnskabelige undersøgelser frem for, hvad der står i Bibelen. Og hans belæg for, at det her det så er forkert, det er så, hvordan de på den ene side kan påstå, at Guds ord er fejlbarlige, men så samtidig vende sig om at tro på noget, der er i direkte modstrid med hvad Bibelens ord, som jo er en åbenbaring af Gud. Så bruger han også noget ethos, hvor han appellerer til den her meget, som han selv kalder det, en højt respekteret personlighed. Eller mere specifikt en højt respekteret hebraisk forsker af verdensklasse. Det er hans egne ord. Og han siger så, at for nylig var der en af vores folk, der satte sig sammen med en højt respekteret hebraisk forsker af verdensklasse og stillede ham følgende spørgsmål. Hvis du begyndte alene med Bibelen, uden at tage hensyn til nogen ydre påvirkninger overhovedet, ville du så kunne finde på at sige, at jordens og universets historie skulle have varet millioner eller milliarder af år? Svaret fra denne forsker? Absolut nej. Han bruger så her, hvordan at han inddrager de her det er meget typisk for kreationister at bruge videnskabelige virkemidler til at få deres læsere til at tro på dem. Her bruger han så en personlighed fra den hvad kan man sige, videnskabelige verden, og bruger hans ord til at han får forskeren til at indrømme, at det er udelukkende baseret på menneskets dateringsmetoder, at de er kommet til den her konklusion. Det er overhovedet ikke i overensstemmelse med Bibelen, og det indrømmer den her forsker selv. Så der har han så appelleret til ethos ved at få den her autoritet til at indrømme, at det er udelukkende menneskets ord, der er belæg for den her påstand. Der er overensstemmelse mellem artiklen Jordens alder og tekst 11 ladt tilbage. Begge tekster er nemlig skrevet af religiøst overbeviste forfattere, med henblik på at overbevise de læsere, som ikke deler samme religiøse opfattelse som forfatteren, om at forfatterens religiøse overbevisning er den rigtige. De har forskellige tilgange til problemet, men de har stadig samme formål. Med hensyn til konklusionen, så bruger Ken Ham artiklen til at udbrede tekstens hovedbudskab. Hans endelige hovedbudskab er, at der ikke er nok belæg for de menneskelige videnskabelige dateringsmetoder er rigtige. Menneskets eneste mulighed burde derfor være at ty til Bibelens endegyldige sandheder.